Hej, hvad er det, Hanne? Hej. Sidder du lige der? Ja, det gør det. Ja, hvad sidder du og venter på? På dig. Hov, skulle jeg have kaffe med? Ja. Det har jeg helt glemt, Hanne. Det var altså dig. Trylle, rylle, rolleri. Jeg har kaffe med. Det er godt, du kan trylle. Ja. Så er du altså glemsom. Hanne, ved du hvad? Jeg havde faktisk ikke glemt det. Jeg havde gemt det bag ryggen. Nej, det der med at trylle, det kan jeg faktisk ikke finde ud af, men det var... Jeg vil bare sådan lige lave lidt sjov med dig, og så vil jeg sige til dig, at jeg glæder mig til at komme og drikke kaffe sammen med dig nu. Jeg kender faktisk en, der kan trylle. Gør du? Mhm. Vil du se? Ja, det kunne jeg godt tænke ja, mig at se. Jeg har faktisk lige lidt her på telefonen, du kan se her, hvordan han tryller. Nu skal du bare se her. Kom her til Haderup og se mig, så det er se godt nok fedt nok. Ja, okay. Skal I bare se her. Jeg har det ultimative trylletrik her i mine hænder. Kan I se, hvad det her er? Det er 100 kroner. Og 100 kroner, det er faktisk ikke så meget værd. Hvis man ganger det med 5, så er det meget mere værd. Og derfor, hvis man gør sådan her, skal I bare se. Og puster en gang på det, så får man det til at femdoble sig. Så er 100 kroner lige pludselig 500 kroner værd. Det er da meget sejt, ikke? Jeg kan også sætte mere, men sæt mere. Den her, den er bare rigtig, rigtig god. Nu skal jeg bare se. Det er nede med mine fingre her. Nu skal jeg bare se her. Hernede. Fordi her, der har vi sådan en bunde her. Du kan også se. Og så har jeg to kort her. To dukker. Og prøv at se. Hvis man tager bunden her, og sætter ind mellem de to kort sådan her. Ja, ind i midten. Og så skal man sådan her. Så kommer man igennem, og nu er den nede i bunden. Det går lynhurtigt og meget mærkeligt. Det er da meget godt. Jeg kan også hente på nogle elastikker. Det er også godt. Det er rigtigt. Det her er mega godt. Det ender godt, men det er bare mega, mega godt. Skal jeg se her. Man skal sætte fingre der. Tryllekunstneren, de kan godt være lidt fumlefingeren gammel. Se. Sidder inde her, kan I se det? Men hvis man gør sådan her, så kan man få dem til at smelte ind igennem herinde. Og så slipper de fri. Det er sådan en elastik, og man kan også gøre den med den her, du skal se. Jeg har den sådan her, du skal bare se her. Det er også smart. Så sætter den på hernede. Sådan her ned. To fingre. Og så lukker vi den lige ind her. Og sidste gang. Sådan her. Sid fast. Du skal bare se, så gør man bare sådan her. Hop, så kommer den op på toppen. Det gik lynhurtigt. Og man kan også gøre noget mere. Man kan faktisk tage det med en ring. Den sidder fast. Ring. Og en dyk. Og så her. Så putter man ringen her på. Sådan her. Ikke klar? Og så puster man den. Og så bevæger ringen sig opad. Det går lynhurtigt. Og det er fordi, det her det er ikke en almindelig ring. Det her, det er faktisk en trylleri, så hvis du pusser på den, så forsvinder den ind igennem øret og kommer ud igennem næsen. Meget dårligt. Meget, meget dårligt trick. Men jeg har også det her trick, nu skal se. Det er det bedste. Det er det allerbedste, man skal se. For det er nemlig noget med Kristelig Handicapforening at gøre. For vi har fået lavet sådan nogle meget, meget små, smukke kort her, der står værdifuld og elsket på. Og hvis man tager de to kort her, nu skal se. Det er vigtigt. Ned fra fem kortene her. Og man lægger dem her, og man kører dem sammen sådan her, så kommer der en besked, der står, at du er værdifuld og elsket, fordi du er skabt af Gud. Hey, Hanne, synes du ikke, han er god? Hey. Han hedder Thomas, ham der tryller her. Okay. Og han ved også godt, hvordan han gør. Han tryller rigtigt, men han ved godt, hvordan han gør. Mm. Men han fortæller det ikke til nogen, for sådan er rigtig tryllekunstner. Ja. Ja, det var virkelig, virkelig godt. Ægte trylleri. Lidt bedre end de kaffekande, det er jeg nødt til at sige. Ja, det var virkelig godt. Den var meget god, Hanne. Hold da op. Men Hanne, ved du hvad? Jesus, han tryllede heller ikke. Nå. Han kunne gøre under. Fortæl lidt mere om det, Tove. Ja. Under, fordi det er noget, der rigtig sker. Mm. Og det sker, når man er sammen med Jesus. Ja. Nogle oplever under i dag, og andre gør ikke. Men i Bibelen står der om under. Jesus, han kunne gå på vandet. Wow. Han kunne stoppe stormen. Ja, det er stort.
Det er vildt. Ja, det er vildt. Det er jo virkelig, der har været mærkeligt at opleve. Ja. Og så husker jeg også særligt det, det under, som er i, i Bibelen, hvor, hvor han er ude på en, jeg tror, de sidder på en mark, der er en masse mennesker, de har ingen madpakke med, og så går de rundt, og så siger han sammen lige dem, der har noget med. 5 brød og 2 fisk til, kan du huske, hvor mange mennesker det var? 5.000 mænd, plus de vigtigste, kvinder og børn. Prøv lige at tænke. Det er jo rigtig, rigtig mange mennesker. Det er vildt. Ja. Jesus, han tog det. Han velsignede det, og underet sker. Ja. Det er godt nok stort. Der blev mad til overs, Hanne. Ja. Jeg kan ikke huske, om det var 7 kurve, vi tror, det var. Ja. Det er ret vildt. Men Jesus har givet os den aller, aller største gave, fordi han gav sit liv for os. Gud elsker os så højt, at han gav os Jesus. Og det gør han, fordi vi er skabt af ham, så elsker han os. Vi er elskede og værdifulde. Fordi du er skabt af Gud. Hey, det er det der kop af Thomas. Hvad er det, når du får den? Sådan er det bare. Her er det. Det er vildt. Og ved du hvad, i Johannes 3:16, der står der, Johannes, det er Johannes evangeliet, kapitel 3, vers 16, står der, for således elskede Gud verden, at han gav sin søn, den enbårne, for at enhver, som tror på ham, ikke skal fortabes, men have evigt liv. Ej, det er stort. Det er også den sang, vi har sunget på hjertet, morgen og hænder, for så højt elskede Gud i verden. Ja, og de kunne jo synge så højt, så det var bare helt vildt godt. Altså, jeg håber simpelthen sådan, at vi ses igen til hjertet, morgen og hænder i 2021. Og jeg håber, vi får endnu flere med. At vi simpelthen går ud og byder på gader og stræder. Og så sørger vi for, at der er plads til alle. Det er der. Er det fantastisk? Det vil være vildt. Indtil da, så skal vi huske at bede for hinanden, og bede om, at det her, det må lykkes. Tove, tusind tak den her gang. Selv tak. Vi håber, vi ser alle sammen.